Det at bruge videoer i dine præsentationer kan ofte være en rigtig god ting. Det kan være i forbindelse med, at du gerne vil lave en dramatisk indledning på din præsentation, eller det kan være som en afbræk undervejs i dine præsentationer. For mange så kan det at lave videoer lyde en lille smule afskrækkende, så det jeg godt vil vise dig i den her lille video, er hvordan du selv relativt let kan arbejde med at gøre din PowerPoint til en lille video. PowerPoint giver dig nogle muligheder for at vise en samling af billeder, som du selv laver, i en sekvens, og arbejde med nogle elementer, der gør, at det rent faktisk kommer til at virke som om, at billederne bliver levende. Det, som du skal arbejde med, det er to ting. Det er dels bevægelse på billederne, og det er dels noget omkring tid. Når vi taler om bevægelse på billeder i PowerPoint, så er det to ting. Det er animation på selve billedet, og det er det, der hedder transition, det vil sige den måde, du skifter mellem billederne på. Og når vi taler om tid, så er det noget om hastighed, altså hvor hurtigt sker dine bevægelser, og det er noget om varighed, hvor lang tid er dine billeder og sammenhængene mellem dem på skærmen. Det er noget af det, som jeg vil prøve at vise dig lidt om i den her video. Og jeg vil faktisk gøre det, at jeg vil tage dig lidt med bag ved scenen og hoppe ind og vise dig nogle skitser på i PowerPoint, som jeg sidder med lige nu. Det, som jeg kan anbefale, hvis man skal arbejde med billeder, og det har jeg også nævnt tidligere, det er at bruge websitet Comfite som søgemaskine. Det er en samling af billeder, som dykker ned i folk, der har stillet deres billeder til rådighed. Og det er altså virkelig gode kvalitetsbilleder, der også kan findes på Comfite. Så de billeder, du vil se i den her video, er alle sammen fundet på Comfite. Det første, jeg synes, vi skal kigge lidt på, det er brugen af animation. Og hvis vi hopper ned på et billede som den her, så er der forskellige typer af animationer, vi kan bruge. Hvis vi bevæger os op i vores faneblad, så kan I se, at vi her har fanen, der hedder animationer. Og hvis jeg klikker på den, så får jeg en hel række animationer til rådighed her, som hvis jeg gør mit billede aktivt, jeg i princippet kan bruge den her til. Det, som jeg har gjort med det her billede, det er, at jeg har været henne og vælge i den her type animationer, som hedder Motions. Og så, hvis jeg folder den ud, så har jeg nogle forskellige stier, jeg kan få mit billede til at bevæge sig i. I det her tilfælde, der har jeg valgt en simpel linje. Jeg vil gerne have billedet til at bevæge sig fra den ene side mod den anden. Det er det, I kan se her allerede, at den er lagt ind her. Det vil sige, at billedet starter centreret omkring den grønne pil, og bevæger sig så i retning af den røde pil. Når jeg lægger den her animation ind, så dukker den op på min liste af animationer for den her slide. Hvis jeg klikker på den, så vil I se, at der er nogle forskellige ting, jeg kan tage stilling til på hver animation. Og en af de ting, jeg skal ind og tage stilling til, det er noget omkring hastigheden. Altså, hvor lang tid skal det tage for billedet at bevæge sig fra startpunktet, den grønne pil, til slutpunktet, den røde pil. Jeg har den her, der hedder Duration. Og som I kan se, så er den nu sat til 4 sekunder. Det er væsentligt længere, end den vil starte op med. Men for at få en blød og langsom bevægelse på billedet, så øger jeg tiden her op til 4. Og som I kan se, I kan få den til at springe med 1/10 af et sekund. Og jeg vælger altså at sætte den her til 4 sekunder. Det jeg samtidig også siger, det er, at jeg siger, at den skal komme ikke ved et klik, men efter den tidligere slide og efter den tidligere animation. På den måde får jeg min animation til at starte automatisk, og når jeg engang er færdig med min videosekvens, så vil de forskellige animationer flyde ind over hinanden, og jeg skal ikke sidde og klikke dem frem. Andre ting, jeg kan tage stilling til her, det er, hvordan skal den starte, og hvordan skal den slutte. Den her type animation kan jeg gøre
med en blød start og en blød slutning. Det vil sige, at hastigheden vil langsomt stige, og den vil langsomt fade i slutningen. Endelig kunne jeg også vælge at sige, at der skulle et forsinkelse ind. Det vil sige, at billedet skulle først stå stille, og efter 1, 2 eller 3 sekunder ville den her animation gå i gang. I det her tilfælde vælger jeg at sige, at der skal ikke være nogen forsinkelse eller delay. Den skal starte lige med det samme. Og hvordan ser det så ud? Ja, hvis man gerne vil se det, jamen så gå i præsentationsmode, og I vil kunne se, at billedet glider ind, og der vil komme en langsom bevægelse på billedet. På den måde har jeg nu gjort mit stillbillede aktivt, og jeg kan gå videre til det næste billede i sekvensen. Det her billede vælger jeg at bruge en lidt anden type animation. Og det gør jeg måske lidt, fordi billedet også ser lidt anderledes ud. Så hvis jeg her aktiverer mit billede, så har jeg stadig fat i mine motions. Men her har jeg valgt den type, der hedder shape. Som I kunne se i billedet, er der ligesom en masse runde elementer. Trapperne laver ligesom nogle cirkler. Og derfor synes jeg, at shape-bevægelsen vil passe bedre til den her type af billede. På nøjagtig samme måde vælger jeg at få placeret min animation. I vil kunne se, at den er her centreret omkring den grønne pil. Og går jeg herover, så kan I se, at jeg igen skal tage stilling til at sige, hvor lang tid skal den her vare. Skal det være smooth start, smooth end? Igen, after previous har jeg sat. Så har jeg sagt, at den skal være very slow. Generelt, når I bruger den her type animationer til at lave videoer, vil jeg anbefale, at man tager meget langsomme bevægelser. Det andet vil simpelthen komme til at virke for hurtigt og for forvirrende. Så langsomme og bløde bevægelser er klart at anbefale, når I skal bruge det her til videosammenhæng. Vi kan også lige tage et kig på, hvordan den her animation vil se ud. Det var 2 typer af animationer herunder motions. Lad os prøve at hoppe ned til et par af de andre billeder, jeg har fundet i den her lille videosekvens, som jeg laver her nu til lejligheden. Fordi på dem her har jeg valgt at bruge en lidt type anden animation. Og hvis vi går herover og folder ud, så kan I se, at den type animation, jeg har lavet her, hedder zoom. Det vil sige, her er det ikke et spørgsmål om, at billedet bevæger sig rundt på skærmen, men mere et spørgsmål om, at kameraet går enten tættere på eller længere væk fra billedet. Og det jeg kan vælge her, det er, at jeg kan vælge enten at bevæge mig, som der siger, ind på billedet, eller bevæge mig ud på billedet. I begge tilfælde vil jeg klart anbefale, at man vælger den, hvor man kun bevæger sig en smule, og ikke et fuldt ind eller et fuldt ud. Men den der her hedder in slightly og out slightly. Som I kan se på den her, har jeg valgt out slightly. Jeg kan ikke her vælge, om det skal være smooth start, smooth end, men jeg kan stadigvæk arbejde med tiden og hastigheden, og jeg har igen sagt, at den skal være en very slow, som er sat til 5 sekunder. Og hvis vi skal se, hvordan det tager sig ud, så ser det sådan her ud. For at vise jer, hvordan en variant ser ud af samme animation, så har jeg lavet den på det her billede. I kan se, hvis jeg åbner her. Vi er stadigvæk heroppe på en zoom animation. Nu har vi valgt in slightly, stadigvæk after previous og en very slow. Og hvis vi skal se, hvordan det ser ud, så ser det sådan her ud. Det var 2 typer af animationer. Man kan naturligvis vælge alle mulige andre typer animationer at arbejde med, men jeg synes især, at zoom og motion path er de 2, der er virkelig gode, når du gerne vil gøre stillbilleder levende og arbejde med dem til video. Så nævnte jeg, at udover animationer, at der også er transitioner. Og her har jeg for eksempel arbejdet lidt med dem på
tekstslides. For der er jo ingen, der siger, at det kun skal være billeder, der skal indgå i din video. Du kan også sagtens arbejde med korte tekster, som passer ind imellem dine billeder. Transitioner finder du igen heroppe i menuen. Hvis vi hopper over, så har vi en hel række transitioner, vi kan vælge imellem. Der er en hel væld af dem her, og der er endda endnu flere. På den her har jeg valgt en, der hedder Push. Og det har jeg, fordi jeg gerne vil opnå en effekt, hvor jeg godt vil have mine slides til at se ud som om, at de hænger sammen i en lang rækkefølge. Jeg har valgt en push, som gør, at tingene skubber sig ind over hinanden. Her vil jeg kunne vælge hastighed igen. Jeg vil kunne vælge, om det skal ske på, når jeg klikker med musen. Det ønsker vi ikke, når vi arbejder med video. I stedet for så definerer vi en tid, hvor vi siger, at den her, den skal skiftes ind efter 4 sekunder. Og så er den egentlig kørende. Hvis vi hopper ned til den næste her, så vil I kunne se, at den her også skal skiftes. Og vi sætter den til 2 sekunder. Duration her, altså varigheden, hvormed den skifter, står til 1 sekund. Den kan også justeres, hvis man gerne vil have en lidt langsommere og en lidt blødere overgang. Og det vil så sige, at overgangen imellem de her 2 slides vil komme til at se sådan her ud. Og som I kan se, får transitionerne det til at se ud som om, at de her slides, de glider over hinanden. Der er en masse forskellige typer af transitioner, for som I så, havde jeg også lagt en transition ind her. Her har jeg arbejdet med den, der hedder split. Det vil sige, at den forrige slide bliver delt på midten, og den her slide vil dukke op. Her kan I se, jeg har fjernet mausklik. Jeg har sagt, det skal ske efter 5 sekunder, og der skal være en duration på 1,5 sekund. Hvis vi skal se, hvordan det sker, så kan vi hoppe tilbage på den her. Efter sliden glider ind, så står den, og så splitter skærmen. Billedet kommer frem, og I kan se, at animationen fra før allerede starter op. Endnu et split, og den næste animation kører løs. Jeg har allerede nu en idé om, hvordan tingene vil glide ind over hinanden. Men det endelige resultat, det vil jeg lægge op på hjemmesiden www.brydrammen.dk. Så her kan du se, hvordan min lille video her, når jeg engang er færdig med at pusle med animationer og transitioner, kommer til at se ud. Du vil også kunne finde et link til det videoværktøj, som jeg bruger til at optage i. Jeg bruger et program, der hedder Screencast-O-Matic. Der vil være et link og en lille videoguide til, hvordan du rent faktisk kommer i gang med at bruge dem. Og så er der egentlig bare at komme i gang med at lave dine egne videoer. Så alt det her er jo en del af den pakke, som hører med til min bog, Bryd rammen, livet er for kort til kedelige præsentationer. Og tilbage er der egentlig kun at sige, at hvis ikke du kender til den, så klik ind på brydrammen.dk og find ud af, hvordan du kan komme til at vide mere om præsentationsteknik.